Så tror jeg er nået sådan cirka halvvejs. Og jeg valgte at sætte perlerne sådan lidt random, i stedet for at lave for meget mønster ud af det. Og det ved jeg ikke helt, hvor tilfreds jeg er med. Men vi må se, hvordan det kommer til at se ud. Ja. Og jeg har cirka halvdelen af mine perler tilbage, så det burde jeg godt kunne over. Hvis vi lige stiller den her, så mangler den jo faktisk en del. Og det må vi se. Part 2 af det her meget mærkelige projekt er begyndt. Jeg sad og overvejede, at når man presser hul på sådan en ballon, så krøller den sig normalt sammen. Eller ikke presser. Men når en ballon går i stykker, så skrumper den ligesom sammen til så lille den var, inden man pustede den op. Og hvis den gjorde det med de her perler på, så ville det jo på ingen måde blive til en skål. Så jeg overvejede det der med, at jeg måske skulle have stivnet selve ballonen, inden jeg puttede perler på. Men eftersom jeg havde puttet mine perler på, og tænkt, fuck, det her fungerer ikke, så måtte jeg finde ud af noget andet. Så jeg begyndte at google lidt, og fandt ud af, at det er rigtigt nok, det skulle man have gjort inden. Så det var smadret ærgerligt, at jeg ikke havde gjort det. Og så jeg en masse billeder af folk, hvor den sjovt nok var krympet på den måde, jeg frygtede, min ville gøre. Så tænkte jeg, okay, jeg bliver nødt til at gøre et eller andet. Og så havde en veninde, der foreslog, at man puttede noget vaseline på. Men inden jeg havde puttet perler på ballonen. Og det ved I jo, at det havde jeg ligesom ikke gjort. Så ja. Så tænkte jeg, hvad har jeg, som ligesom kan gøre et eller andet ved det her? Jeg har noget TP-klister. Så jeg har simpelthen smurt, som I måske kan se, noget TP-klister på den her ballon. Det er også det, som har efterladt sådan nogle flotte skaller. Indsæt lidt ironi. Fordi det fede var jo ligesom, at det bare kun var knapper. Og intet andet i den her skål. Men faktisk, nu har det fået lov til at hvile i 1,5 dag. Så er ballonen blevet lidt hårdere sådan, end en generel ballon er. Jeg tør ikke trykke for meget på den. Og jeg overvejede jo lidt det der med, at hvis man vil have ballonen, eller luften til at sive ud en ballon, så skal man lave hul i den der lille dut, som er for enden af ballonen. Ikke der, hvor knuden er, men den modsatte. Men jeg tænker også lidt, så er det jo nok luften her, hvor min skål er, der siver ud først. Så jeg tror for en gang skyld, jeg vil holde mig til vejledningen og klippe et lille hul op i knuden og se, hvad der sker. Måske så bliver det forfærdeligt, og måske så har jeg spildt alle mine flotte knapper. Og 3 dage af mit liv på at vente på den her ballon blev så flot, som jeg havde håbet på. Eller måske så bliver den helt fantastisk. Det er ikke til at vide. Ja, det må vi jo bare se, hvad der sker. Så det gør jeg lige klar til. Så har jeg lige vendt med kameraet for at se her. Hvis jeg satte den nu, så har jeg jo været så smart at sætte en firkantet perle, så den ligesom kan stå, ikke? Så er det så meningen, at jeg skal klippe her og se, hvad der sker. Og jeg tænker lidt, at jeg bliver så nødt til at filme, mens jeg gør det. Fordi at så er jeg ligesom vidner til, hvor galt det har gået. Ja, jeg ved det sgu ikke. Måske kommer der en meget forfærdelig lyd. Det hørte jeg ondt. Yes. Det her, det er så min skål, som jeg lige har taget ud af den der kasse. Og så har jeg en firkantet ballon i bunden, så kan den sådan stå lidt. Og så er det meningen, at jeg skal klippe herop med en meget lille saks. Klippe en lille hul, så luften skulle sive langsomt ud. Det aner jeg ikke, om den gør. Jeg kunne eventuelt have taget en anden ballon og lige kigge. Men det der med at forberede tingene og sådan sætte sig grundigt ind i det gør jeg ikke. Det er ikke så sjovt. Så det skal meget sjovt bare at se billedet, og så gøre det, og så tænke, fuck, sådan skulle jeg ikke have gjort. Men nu må vi se. Måske kommer der en hæslig lyd, for det har jeg fået at vide, at der var en, der gjorde det, og så i 100 år, så sagde den bare meget hæsligt.
Og det ved jeg ikke hvorfor. Men nu klipper jeg, og jeg er lidt bange faktisk. Jeg prøver lige at starte og klippe i knuden. Så må vi se. I må undskylde, så kommer hæslig lyde, men jeg synes ligesom det hele skal med. Jeg er lidt bange. Ja. Jeg ved så ikke, hvor i knuden man skal. Ja. Det er som om, det er meget kedeligt at sidde og kigge på mig, der ikke tør at klippe i en knude, hva'? Så, nu sker der noget. Nej. Jo, jeg har et hul. Men kun hvis jeg løber luft. Så, nu har jeg et hul. Så, nu sker der noget. Måske. Ej. Så vil jeg jo så godt kunne stoppe den nu. Og jeg ved sgu ikke, hvad fanden. Nu er det som om mit hul er lidt væk. Hvor er mit hul henne? Ja, det kunne i en anden sammenhæng ville det lyde forfærdeligt det her. Men det handler bare med ballonen, ikke? Så slapper vi af. Et eller andet sted kan jeg mærke, der kommer luft. Men jeg kan ikke rigtig se det. Den har samme størrelse, har den ikke? Det ville være sjovt, hvis jeg vidste, hvor det er luft, hvor der er hår i. Det er en meget lang video af meget kedelig luftudtrængning af den her ballon. Hår, ikke mas, kan jeg godt mærke. Og det er jo helt fantastisk. Lige nu er det jo faktisk en skål. Kan I se det? Der er en skål. Jeg ved så bare ikke, hvordan jeg skal få de her. Nej, undskyld. Jeg sidder til fodbold imens. Og det er ikke Brøndby, fordi så lavede jeg ikke det imens. Nej, der er Liverpool, og Liverpool har scoret, og det kan de ikke lide. Jeg er bange for, at når jeg når helt ned, så så begynder perlerne sådan lidt at knirke, skulle jeg til at sige. Fordi prøv at se, hvor flot den er nu. Det her, det er sådan, jeg gerne vil have min skål, ikke? Hvordan jeg så får den her ballon ud. Jeg gerne bare have klip her nu. Så hvis man gør det helt vildt hurtigt. Bum! Og så bare ballonen stadig. Ja, de der balloner, de fucker. Perlerne, de går i stykker. Ej, prøv at se. Nu sker det. Nu sker det, der ikke måske. Ej, nej. Det er helt forfærdeligt. Ej, nej. Ej, kan I se det? Det går bare i... Undskyld, siger det, men motherfucking kage. Nej. Det gik så godt så lang tid, ikke? Og så... Det er fandme en flot skål. Prøv lige at se her. Nu gør vi bare sådan her. Nu er luften ligesom ude, for nu har jeg klippet et kæmpe stort hul. Så jeg lige starte med at klippe den her af. Det er sgu da bare en lidt handicappet skål. Altså, hallo? Der skal være plads til os alle sammen, ikke? Meget høj og ivrig stemme omkring det her, ikke? Men hvis vi nu lige... Nå, det har sagt, så er man god. Ej, hvor er det kikset. Nå, okay, men det... Ja. Det er så for langt, tror jeg. Det kunne have været værre. Skal vi ikke sige det? Altså, den er ikke fuldstændig krøllet sammen. Den er jo bare... Måske... Jo, her der er den så fuldstændig krøllet sammen. Kan man ikke... Ej, hvor er den flot. Prøv lige at se her. Nu prøver jeg lige at se. Nej, det kan jeg ikke. Gør bare lige sådan her. Kan I se det her? Det er sgu da en skål. Det kan være, der er nogle perler heroppe på, som er sådan lidt sjove, ikke? Og det er lidt svært, fordi jeg har spejlvendt det. Fordi se her, der er den så måske lidt
fucked up. Og min ballon hænger sådan lidt af flower hernede i, ikke? Ja, nu pauser jeg den lige. Fordi det var også fucking 6 minutter. Så vender jeg lige om, og så, 3 sekunder. Klip. Se, det her, det er min ballonskål. Jeg ved ikke helt, hvor meget den sådan kan bruges til, hvad? Fordi, som I kan se, så er perlerne den lidt. De har lavet sådan en flot lille hak her, ikke? Og nogle af dem er ret meget ved at falde af. Men det er sgu da lidt en skål. Altså, ikke fuldstændig krøllet sammen. Den der sidder overhovedet ikke fast nærmest. Men altså, jeg synes sgu, at det er lidt ærgerligt. Så er der udligning, det er smukt. Fordi at der gik så lang tid, hvor det faktisk så lyst ud. Og alligevel, så synes jeg måske, at den valgte at fuck lidt op til sidst. Og det ved jeg sgu ikke, hvordan man skal gøre noget som helst ved. Altså, det ved jeg faktisk ikke. Men det er sgu da meget sjovt. Nu har jeg en masse ballonflager her. Og en fucked up skål. Så har jeg prøvet det. Og så har jeg også lært, at selvom der står do it yourself, så skal man altså måske nogle gange lige overveje, kan jeg det? Nej, det tror jeg ikke, du kan, Sara. Ja. Altså, måske skal der lige være en lille opskrift, eller en lille brugsanvisning først, ikke? Selvom der er billeder af en kage, så kan man jo heller ikke bare lige lave den, hvis man ikke ved, hvad der skal i. Nå, det er min skål. Og det er en video, jeg ved ikke, hvad I får ud af den overhovedet, hvis der er nogen, der overhovedet gider se den. Men jeg blev bare nødt til at lave den som en bevis for, hvordan det her gik, og hvorfor det gik galt, hvilket jeg ikke har fundet ud af. Men hvis du har lavet sådan en skål, og sidder og tænker, hold kæft, det fjols, hun skulle bare lige have gjort sådan her, sådan hvad der. Så har hun ikke spildt alle sine perler, og ja, hvad ved jeg. Så skal du være velkommen til lige at smide en kommentar. Og hvis du synes, jeg er en idiot, så må du også godt sige det, fordi det er du sgu nok ikke den eneste, der synes. Ej, fred være med det. Jeg har aldrig lavet sådan noget her før, som i video. Så ja, nu holder jeg op med at snakke. Ha' en god søndag, eller have en god anden dag, hvornår du ser den. Hej, peace out.